det egentlig smager. Og du har jo sagt tidligere, at nu spiser du ikke kød uanset hvad, så du vil ikke have lyst til at smage det. Ja, men det kan jo altså være andre, der sidder derude og tænker, hvordan smager hestekød? Kan man overhovedet lave det? Og er der egentlig overhovedet noget galt i det? Det kan vi måske få svar på nu. Fabio, godmorgen og velkommen til. Buongiorno. Buongiorno. Du er italiensk stjernekok, kan man sige. Og her til morgen, der har du taget nogle forskellige hestespecialiteter med, som du skal altså lave for os, og skal du også, kan det være, at vi skal få lov til at smage på dem? Fordi det er nemlig sådan, at i Italien, der er det okay at spise. Vi spiser faktisk meget. Ja, og jeg skal også lige sige godmorgen til dig, Jon. Du er sociolog og også skal prøve at gøre os lidt klogere på, hvorfor det måske er så besværligt, eller noget, vi danskere kommer helt op og støde over det her med hestekød. Fabio, du kan måske stille og roligt bare gå lidt i gang med maden, fordi så vil jeg lige prøve at starte med dig, Jon. Hvorfor er det helt konkret, at vi danskere kommer helt op i det røde felt, når vi hører om det her med hestekød? Altså, man har jo et særligt forhold til kæledyr og husdyr, og man kan sige, at det, som kendetegner en hest i de fleste danskers liv, det er, at heste det er noget, man navngiver. Man tillægger en personlighed. Ja. Og derfor bliver det også meget krænkende, når man pludselig skal til at spise de her ting, som man har et helt emotionelt, følelsesmæssigt forhold til. Men alligevel er det jo, altså der er jo også nogen, der kan have et nogenlunde følelsesmæssigt forhold til en ko, eller til et lille lam, eller noget af den stil. Er det ikke i princippet det samme? Jo, det er lidt hen ad vejen det samme. Men igen, så har hesten måske en særlig status. Altså, jeg så engang undersøgelser omkring de dyr, vi mindst vil spise, og hest lå sådan næsten deroppe. Det, vi mindst vil spise, det var så kat. Det er så kat. Ja. Så der går et eller andet hierarki ned igennem, og for nogle ting, vi på en eller anden måde ikke skal have i munden. Ja, men uanset hvad, hvis man lige kigger på det her, jo, når vi ser det her, Fabio, færdige resultat ligger jo herovre. Hvordan vil du så synes, det ser ud? Altså indtil videre ser det enormt lækkert ud. Altså, det er jo igen heller ikke til at se, at det er hest, men det er jo så også lidt det, der er en del af hele affæren her. Ja. Men lige nu, så det Fabio var gang i, det ser ret lækkert ud. Fabio, kan du lige prøve at fortælle os, hvad er det for noget, du skal lave til os til Hestegård? Jeg tænker starta faktisk med en luksusudgave carpaccio. Carpaccio? Carpaccio alla Fabio, vi heller faktisk. Den er faktisk, sådan kan vi sige, hestekød. Ja. Sammen 150 gram. Som jo er, nu ved jeg ikke, man kan se det her, jo ligner utrolig meget en normal carpaccio. Ja, præcis. Fin. Ja. Det er vigtigt for fin skiver. Faktisk. Så en mozzarella, buffalo mozzarella fra Syditalien. Og så selvfølgelig parmesan, rucola. En luksusudgave er faktisk den hvide truffel. Ja, som fra Piemonte, som også den dyreste. Ja, så en del for lille smule rundt over det. Det ser altså... E sidste touch er faktisk også hjemme lave limoncello. Ja. Så det er faktisk med citronskræller, olie og lidt sukker. Ja, som man kan hælde over. Ja, som hælder til sidst. Hvad er de andre ting, vi har herovre? Det er faktisk det hestekød selvfølgelig, alla romana, saltimbocca alla romana. Faktisk det hestekød faktisk svøber faktisk rundt med parmaskinke og hvidvin. Og selvfølgelig med god porcini, kalium og svampe, samme tilbehør. Men nu virker det lækkert, det her. Det er noget, du selv har smagt, ikke? Ja. Og i Italien, der er det jo en specialitet at få lov til at spise hestekød. Ja. Jeg husker sinds lille også min mor siger altid, spiser hestekød. Ja. Måske en gang om måneden, 2 gange om måneden. Du bliver stor, det bliver godt. Du bliver stor. Jeg kan sige, det er rigtigt. Men i Danmark, Fabio, som vi også lige hører fra Jon, er det jo noget, et rimelig tabubelagt. Det er ikke noget, vi så tit hiver fat i. Hvor svært har det været at finde hestekød? Ja, det var faktisk svært. Så vi skal leve til Hillerød til finde hestekød. Det skal meget svært i København. Ja. Men Jon, altså i Danmark, der spiser vi, jeg tror, der er omkring 300 ton hestekød om året, som måske faktisk kan komme bag på nogen. Men i modsætning til svinekød, der spiser vi 193.000 ton kød, ikke? Så der er jo en stor forskel her. Er vi i bund og grund også danskere blevet lidt for kræsne? Ja, altså jeg vil sige, at vi kan i hvert fald ikke blive ved med at spise på den måde, vi gør. Altså vi spiser meget konservativt, det er det samme dyr, vi spiser, det er de samme udskæringer af kød, vi spiser, og der er et kæmpe ressourcespild ved, at vi ikke spiser hele dyret, og at vi ikke også åbner os op for andre ting, som måske også kunne være oplagt at prøve af i hvert fald. Ikke? Ja. Altså det her med at have en eller anden, det skal jeg ikke. Jeg spiser kun svinekød og kylling og oksekød. Det er ikke tilstrækkeligt længere. Vi har ikke råd til det heller. Nej, vi bliver nødt til at prøve. Men der er mange, og nu snakker Ibe og jeg også om det her lidt tidligere på morgen, der tænker, hestekød, det skal vi altså ikke spise, for det er farligt. Er det farligt at spise hestekød?
Fabio siger nej med det samme. Altså, man skal selvfølgelig have styr på, hvorhen dyret kommer fra, sporbarheden. Ikke? Der er også noget, der siger, at det bliver behandlet for eksempel på rideskoler, hvis det er der, man får sin hest fra, med nogle ting, som ikke kan være så gode at få sidenhen. Men sådan rent sundhedsmæssigt er det ikke farligt. Det er et mere mært produkt end for eksempel oksekød og så videre. Så hvis det er behandlet ordentligt, så er der bestemt ikke noget, der tyder på, at det er farligt. Og det er det her, vi skal lave til morgen. Fabio, du kan måske lige prøve at anrette lidt, og så kan vi finde ud af, hvad det er. Hvor lang tid skal det have, det her? Fordi det ligner jo, og er jo også et almindeligt stykke kød, som en bøf. Hvis man laver en bøf ud af det kød, der ligger her, hvor lang tid? Skal være bare 1 minut på hver side. 1 minut på hver side. Skal være rød. Så, og det er meget mørt, det her. Delikat kød. Ja. Det skal være gulligt. Ja. Jon, har du nogensinde smagt hestekød? Nej, altså... Det ved jeg, det kan så være, jeg har jeg fundet ud af i løbet af ugen her. Jeg tror nok, min far har sagt, at jeg måske har smagt det lille, men jeg kan ikke huske det i hvert fald. Så jeg er også meget spændt. Jeg har fået at det skulle være sødt i smagen i forhold til oksekød. Er det også lidt mere sødt i smagen? Hvordan vil du sammenligne det, Fabio, med en almindelig bøf, som vi kan købe ned i supermarkedet? Jeg tror faktisk, i mine øjne, det er meget bedre, for det er mere også sundt-mæssigt. Det er meget mere protein, eller... 100% jeg vil vælge for hestekød, hvis det er. Hvis det er. Ja. Men så kan du forstå, at vi danskere måske har meget svært ved at acceptere, at der altså i nogle lande bliver spist hestekød? Vi skal bare smutte over broen til Sverige, så spise selvfølgelig, jeg kan godt forstå, men som vi siger også, jeg kan starte måske også at lave lille carpaccio på min restaurant, for eksempel. Prøv at sige, hvordan den skal have det, i hvert fald. Tror du, det er på din restaurant, du vil kunne få danskerne til at spise? Tror jeg nok. Jeg vil prøve i hvert fald. Du vil prøve? Ja. Du kan jo starte med at prøve at ændre lidt, så kan Jon og jeg smage. Og Jon, hvorfor holder vi egentlig op med at spise det? Ja, altså det er jo et godt spørgsmål. Ting kommer i bølger. Altså det skal man helt huske på. Det er jo ikke, nu spiser vi ikke hest lige nu. Det kan sagtens være, at vi kommer til at spise det. Men det er jo nok det her med, at på et tidspunkt så vi mere dyr som noget, der havde en funktion og nødvendighed. Og nu lever vi i et overflodssamfund, og heste og andre ting bliver simpelthen mere noget, som vi bare har for sjovs skyld eller for hyggens skyld. Og igen knytter de her intime bånd til. Vi kan lige, nu får jeg lige rullet bordet her. Tak skal I have. Vi skal lige have anrettet og smagt det. Det skal vi altså lige nå her til sidst. Fabio, vil du lige... Ja, selvfølgelig. Vi kommer lidt på her. Jo, du kan få lov til at stille dig her. Italien skal være selvfølgelig... Ja. Sanforat carpaccio. Altså, jeg må ærligt indrømme over for alle sammen, at jeg har ikke vidst, om jeg skulle prøve det, men jeg bliver nødt til det, og så kan man så måske vælge sig bare bagefter at holde op. Men, præcis. Men Fabio, jeg ved, jeg vil skuffe dig. Ja, præcis. Nej, det er perfekt. Bare en lille stykke hver, så også lidt parmesan. Og vi skal også lidt på den sidste tallerken. Det skal være også en lille smule hvidt trøffel. Vi får lov til i hvert fald til at starte med det her. Om vi når lige at smage på det sidste, så skal vi være hurtige, Fabio, fordi tiden den løber så stjævlen stærkt. Det kommer også, i hvert fald også. Skal vi, Jon? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Altså, det må jo ikke om, det smager jo godt. Hvis man ikke vidste, at det her det var noget andet end almindelig carpaccio, så man tænke, og så vil man tage rødvin og snurre lidt rundt, ikke? Og synes, det smagte godt. Jon, skal vi tage den her også? Velkommen. Tak. Den her er lidt mere. Og tak, Fabio, fordi du kom her til morgen, og held og lykke med, om det kommer på menukortet på restauranten. Tusind tak. Velkommen. Vi tager næste. Ja. Den. Nå, også meget lækkert. Tak. Jeg blev nærmest lidt nervøs der, da jeg skulle smage det her, men sådan kan det være. Jon, tusind tak, fordi du kom. Fabio, tak, fordi du kom. Og vi kan lige få de her lov til at stå, så kan det være, at nogle af de andre står og griner herinde i studiet i øjeblikket og får lov til selv at smage. Tak.